Jeg hedder Ole. Jeg er 50 år gammel. Jeg har været løber de sidste 25 år. Så det vil sige, at halvdelen af mit liv, det har været med løb i hverdagen. Jeg arbejder på Københavns Universitet i IT-afdelingen. Så det vil sige, at det er meget stillesiddende arbejde, hvor mine primære værktøjer, det er en mus og et tastatur. Så efter en dag med stillesiddende arbejde primært, er det altså rart at kunne komme ud og løbe en tur bagefter. Jeg har løbet mange forskellige løb gennem tiderne. Det startede faktisk med Emetageløbet, jeg tror tilbage i 97. Og der løb jeg Emetageløbet 10 gange, cirka. Så blev det til lidt mere, dengang hed det jo BT Halvmarathon, det løb jeg 3 gange, tror jeg. Og efter det, så trænede jeg til maraton. Og det blev til 3 Copenhagen Marathon, et Berlin Marathon. Udover det, så har jeg også løbet løb som Esrum Sø, også et super fedt løb. Men her for en 5-6 år siden, der skulle der ske noget nyt, og der fik jeg øjnene op på trail. Og har løbet en masse trail-løb også. Jeg har løbet især Trailmans sommerserie, vinterserie, jeg har løbet mange gange. Deres Better Half og deres Vikingsporet og deres ultra nede i Hedeland. Jeg har løbet Helvede Nord op i Tisvilde. Og et af de fedeste oplevelser, jeg har haft, det har nok været med løberejser, da vi var i Irland. Og løbe i Wicklow Mountains i 4 dage, hvor vi løb lidt over 80 km. Med hensyn til sko og skovalget, når jeg løber, der har jeg prøvet mange forskellige ting. Jeg har prøvet Adidas, Nike, Puma, Salomon, New Balance, Altra. Ja, rigtig gode sko alle sammen, men på et tidspunkt så tænker man, nu må der ske noget nyt igen. Og her sidste år, da jeg var ude og skulle købe nye sko, der var jeg inde at prøve On. Jeg tror, et nyt mærke i Danmark i hvert fald på det tidspunkt. Super fed sko. Så de laver også mange varianter, både til almindelige asfaltløb, til ræs, til blandet underlag og trailsko. Det har været en øjenåbner for mig at prøve dem. I dag der skal jeg ud og løbe en tur, og det bliver i Cloudflow. Det er en sko til blandet terræn. Rigtig fleksibel sko. En bred sko. Lidt tung sko. Så en rigtig dejlig sofa til foden. Masser af plads. Man ligger godt, og man ligger stabilt. Især i tørt terræn, der ligger den altså bare rigtig godt. Den har den her meget karakteristiske cloud sole her, med luft igennem og det hele. Så prøv at se her. Nu tager jeg sgu lige en tur de her. Hej.